Vi danskere, vi har rigtig mange fordomme. Ser vi en stor muskuløs mand med tatoveringer helt op til hovedet, går vi automatisk en bue ud omkring ham. Men han kan være den rareste familiefar, altså aldrig nogensinde røre din sjæl. Det samme gælder, hvis vi ser en hund, en kamphund, så går vi automatisk udenom, ellers så tager vi vores hund op i frygt for, at hunden bider, men hun kan være den sødeste. Noget med omkring tryghed og fordomme. I ved godt, hvad fordomme er, ja. Jorden. Du aner ikke, hvor du er. Altså, vi hurtigt dømmer. Altså, vi dømmer nogen for at være noget, de ikke er. Hvis I ser en høj, muskuløs mand og kom gående mod jer, vil I så sådan automatisk gå udenom, og så tænke, at han er måske lige, man skulle holde sig fra? Det kommer an på, hvordan han ser ud. Altså, om han har sådan en tatovering, eller ja. Sådan. Men hvis han sådan ser flink ud, så vil jeg nok bare gå normalt. Ja. Hvad hvis du ser sådan en kamphund? Altså sådan en stor muskuløs kamphund, vil du så også bare lige gå en lille smule udenom? Det vil jeg nok. Og især hvis den havde sådan noget der savn. Nej, men ja. Sådan nogle, eller ja. Bur rundt om munden. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ja. Kom. Mange tak. Tak, vi måtte spørge. Hej. Nice. Pia, må jeg spørge jer noget? Eller er I ikke friske på det? Det er bare lige et enkelt spørgsmål eller to. Er Jon? Ja. Det er fordi, vi kom fra en skole, hvor vi har et projekt lige nu, der hedder Tryghed og Fordomme. Den står vist i vejen. Og vi skal lige spørge om, hvis I ser en høj, muskuløs mand komme gående med jer med tatoveringer helt op til halsen, om I så automatisk bare vil gå udenom? Nej, jeg vil ikke gå udenom. Med andre? Nej. Jeg ved ikke, hvordan jeg reagerer. Jeg tror måske, jeg bliver lidt sådan, måske en lille smule bange, men ikke sådan rigtigt. Yeah. Det kommer også sådan an på, hvordan han ligesom er. Altså, hvis han kommer bund med sine børn eller sådan noget. Så hvis han kommer sådan her, så går jeg nok en stor bue udenom ham. Ja. Hvad hvis det er sådan en kamphund, der kommer gående, du ved, med pikhalsbånd og sådan noget, går man så også automatisk udenom? Jeg selv har kamphund, så... Nej. Måske nogle af dem. Super, mange tak. Ha' en god dag! Må jeg spørge dig? Ja! Super. Vi har med et projekt, der hedder Tryghed, og vi er fordomme. Og vi tænker på, når I ser en stor, høj mand, der er lidt kraftig af tatoveringer, går I så ikke automatisk udenom, fordi I tænker, at han er sådan lidt farlig? Det er ikke noget, jeg tænker over. Heller ikke, hvis I ser en kamphund komme gående med sådan en stor, kraftig mand med en tatovering. Jo, så ville det være hunden. Jo. Så ville det være hunden, du var bange for, ikke manden? Nej, sådan lidt så lidt voldsomt ud af hunden. Sådan lidt bok. Ja. Tak fordi at det er svært. Når du sådan går hen i Odense sammen med dine veninder her på Blå Mand og sådan noget, har du så mange penge med? Nej, jeg har ikke så mange, for jeg er bare for, at det bliver sådan sørget ud. Den er mere svaret, at det gør, fordi at, der er jo mange mand, der har i dag, og de har mange penge med. Og det er ikke så trygt, fordi det er der mange mennesker, jeg godt ved, så tak fordi du gør svaret. Se med i næste afsnit af Frick Fun! Into treasure tour, see you through. Into treasure beat, into treasure tour.